rundt, 4. 1, 2, 3, 4. Men vi skal bare blive enige om, er der hoved på? Jamen, det er ikke sådan her hoved, tror jeg. Jeg tror bare ikke, Bare sådan det, der som man lader ryster og skal sådan her. Jamen selvfølgelig, alle skal tænke på at gøre, men dem, der har travlt, må bare løbe. Altså, det skal bare se energi. Er ikke rigtigt? Jo. Hvad var det nu, jeg lige tænkte? Nå jo, støtte den. Hop der, i stedet for bare at sige op. Det er lidt kedeligt, jeg er inde i midten. Okay? Alex, løb det der. Alex, men det laver du den der. 2 og 3. Skarp, bum. Hvad var der der? Sjom. Kan vi ikke også lige blive Hvordan enige om skal han? hovedet? Nej, hvad? Om vi lavede lige aftale om hovedet. Ja, det er rigtigt. Det er nummer 2, er det kun den sidste. Så vi kigger ned på den sidste. Den første der, og så der, og hvad så? Det var dem der. Okay. Så jeg forstår heller Men ikke. den her går da langsomt ud, ikke? Når vi løber. Det er det, I ikke kunne ramme. Det kan ikke være skarpt, det droppede vi, fordi det kunne I ikke gøre ens. Det kan heller ikke være der så langt. Den er der bare And now we will see on the stage star number 8, Kimmy Houston.